Jeg vil prøve at vise jer lidt, hvordan man kan løse forskellige opgavetyper med Matematica. Jeg har taget udgangspunkt i nogle af de opgaveark, jeg har fået hidtil i semesteret. Og så synes jeg ellers bare, at vi skal prøve at se, hvad der egentlig sker. Den første opgave, vi skal prøve at se nærmere på, det er, at vi skal finde en positiv løsning til den her ligning, der hedder, at KA skal være lig med x i anden delt med 1. eller 0,01 minus x. Og det første jeg gør, det er at definere en ligning. Jeg kalder den EQN. Der siger at jamen, KA skal være lig med, her bruger jeg to lighedstegn, for at sige at den ene side skal være lig med den anden side. Så skriver jeg ellers bare x i anden delt med. Og så for at få tingene til at stå samlet nede i nævnerne af den her brøk, så sætter jeg en parentes, hvor jeg skriver 0,01 minus x. Så langt så godt. Så laver jeg en ny variabel, hvor jeg siger, at KA det har en værdi på 1,4 gange 10 i minus 3. Sådan der. Og så ellers bare mangler jeg at finde en løsning til det. Det kan jeg gøre ved hjælp af kommandoen solve, som jeg så giver ligningen som input. Lad os lige prøve at se, hvad EQN og så indsat evaluates, eller EQN, hvor vi indsætter værdien af KA, hvordan den ser ud. Så det er det, vi har tastet op nu. Først står den oprindelige ligning. Det matcher meget godt. Så står der her, at vi erstatter KA med den her værdi. Det passer med 10 minus 3, fordi vi har flyttet komma og 3 pladser. Når jeg sætter de to sammen, jamen, så får vi den ligning, der er hernede. Det vi så mangler at gøre, det er at sige, at vi vil gerne have løst den her EQN med hensyn til x. Og så finder vi to løsninger hernede. Den kommer også med en anden advarsel om, at den ikke kunne løse det med inexakte koefficienter. Det er generelt noget, man skal lade være med at gå så meget op i, lige præcis den her fejl. Man kan også undgå den ved at bruge nsolve i stedet for, hvor den så bare giver to resultater. Hvis man kun vil have den positive løsning til den her ligning, så kan jeg faktisk bede den om at løse to ting for os på en gang ved at lave en liste, hvor vi så giver alle de ligninger eller alle de krav, der skal være opfyldt. Det kan fx være, at x skal være større end 0, og så den anden her. Så vi har den ligning, vi starter med. Men vi har ydermere det krav, at x skal være større end 0. Og så får vi kun én løsning til det her. Så det er en måde, man kan bruge nsolve på. Og I fik også lige se, hvordan man kunne bruge en erstatningsregel til at sætte ting ind. Så langt, så godt. Vi kan også prøve at se på, hvordan man kan plotte forskellige ting. I den her opgave, der går ud på at finde en grafisk løsning til den her ligning. Og det kan man gøre ved først at plotte den ene side, venstre siden af ligningen i et koordinatsystem, og derefter plotte højre siden i koordinatsystemet og finde ud af, hvor de to skærer hinanden. Så lad os prøve at se på det. Så jeg definerer LHS for left hand side, fordi så har jeg en let måde at henvise til den her minus 4x plus 5. Tilsvarende laver jeg RHS for right hand side, der siger, at det skal være eksponentialfunktionen af minus 0,2 gange x. Og bemærk, at jeg bruger et stort e i eksponentialfunktionen, og jeg sætter firkantede parenteser ind. Her. Det gør jeg for, at Matematica vil være med til det. Havde jeg ikke brugt et stort e, så havde den vist tekst med blot, som betyder, at Matematica ikke kender funktionsnavnet. Så har jeg fået defineret de to sider. Så kan jeg prøve at plotte den. Hvis jeg gerne vil plotte flere funktioner ved siden af hinanden, så kan jeg starte med at skrive plot, og så kan jeg gå op i edit. Og så er der en, der hedder make template hernede. Så viser den flere forskellige måder, man kan bruge plot på. Det er egentlig hentet fra hjælpfunktionen. Den vi er interesseret i, det er, hvor vi kan plotte flere funktioner på en gang. Så det er den hernede, så den kan jeg vælge. Og det der så bliver lavet plads til, det er, at jeg kan skrive den første funktion her. Det var den ene side.
Så kan jeg skrive den anden side her. Eller den anden ligning, jeg gerne vil have plottet. Og det sidste er der ikke nogen grund til at plotte, så det fjerner jeg bare. Så skal jeg angive, hvilken værdi det er, der skal ændres over plottet. I det her tilfælde afhænger de begge to af x, så det er den værdi, jeg skal tage fat i. Og så vil jeg gerne have plottet den fra minus 5 op til 5. Det er bare et eller andet tilfældigt valg, jeg har lavet. Når jeg så har gjort det, så kan jeg se, at der er en løsning i stil med det her. Jeg har venstre side, det er den her blå linje, og højre side, det er den her orange linje. Hvis jeg siger, at jeg gerne har plot latens på, så får jeg at vide, at det er det første udtryk og det andet udtryk. Jeg kunne også have valgt noget andet end automatic, og så have sat expressions på. Så står den, jamen der er LHS og RHS. Jeg kunne også have valgt at sige, jamen, hvad er indholdet af det her. Så det er sådan lidt op til en selv. Jeg vil lige prøve en ting. Sådan der. Hvis det går godt, så skriver den de forskellige udtryk her. Det gør den. Så et blå linje, det er 5 minus 4x. Altså en kort omskrivning af det her over. Og RHS, det er e opløftet minus 0,2 gange x. Altså det udtryk her. Så kan vi prøve at zoome lidt ind på det her plot. Og se, jamen, om vi kan komme tættere på den her værdi. Hvor de to skærer hinanden, og det ser ud til at ske lige omkring 1. Så hvis jeg nu plotter den fra 0,5 til 1,5, så må vi komme væsentligt tættere på. Og det er så det plot, vi har fået hernede. Der kan vi aflæse, at der er en løsning omkring 1,1 eller noget af den stil. Og undskyld, 1,05 eller noget af den stil. 1,1, det var her. Men vi kan også prøve at bruge kommandoen find root til at finde en mere præcis løsning til det her. Og der siger vi, at den ene side skal være lige med den anden side. Altså RHS skal være lige med LHS. Når jeg bruger find root, så skal vi komme med et startgæt. Og et startgæt omkring 1, det må være fint nok. Det er det, vi kan aflæse af graferne. Så det vi når frem til hernede, det er, at Mathematica siger, at der er en løsning. At de to ligninger her er lige med hinanden ved x lige 1,04724, altså værdien hernede. Og det kan vi prøve af. Jeg gør det lige lidt lettere, fordi jeg gemmer resultatet i variablen res, fordi så kan jeg bruge den senere hen. Og så kan jeg hernede sige, jamen hvad er værdien af venstre side, hvis jeg benytter res. Og hvad er værdien af højre side, også hvis jeg benytter res. Og der kan vi se, at de begge to har en værdi på 0,811031. Og ser man efter her, så passer det nogenlunde med maksen herud. Så på den måde kan man lave plot, man kan zoome ind på det, og til slut kan man bruge find root til at finde en præcis værdi, hvor to linjer skærer hinanden, eller to funktioner. Så kan jeg prøve at vise jer lidt omkring funktioner, hvordan man kan definere funktioner, og hvordan man ellers effektivt kan arbejde med dem. Skal man se på, eller skal man definere en funktion, så gør man det ved at skrive funktionens navn først. I det her tilfælde er det en funktion, der hedder f, der afhænger af variablen x, og så skal vi sætte en underscore ind efter variablen, for at vise, at det er noget, der varierer, eller at det er den variable. Når jeg så skriver lige med bagefter, så markerer Mathematica, at den har forstået, at det er en input-variabel ved at gøre den sådan blågrøn i farven. Så kan vi ellers skrive det udtryk, vi gerne vil have. Sådan der, og det er præcis det, der står heroppe. Så det er det første, vi skal gøre, det er at definere funktionen, og bagefter kan vi så bestemme dens værdier i 1, 2 og 4. Og det her med at bestemme dens værdier i forskellige punkter, det kan næsten ikke gøre simplere end at gøre det her. Så lad os se, hvad der kommer ud af den. Det første vi får at vide, det er, jamen, den her linje returnerer bare det, vi har tastet ind. Eventuelt bytter den lidt om på rækkefølgen, fordi den
synes, det skal stå på en bestemt måde. Sådan er det. Så er resultatet f1. Det er det, der står hernede. Og hvis vi prøver at sætte 1 ind i stedet for x, så passer det godt nok med, at 10 gange x i første, eller 1 i første, det er 10 minus 4 gange 1 i anden. Det bliver 6 tilbage, så værdien her passer. Skal vi bestemme f2, så gør det sådan her. Regner vi efter, så bør det også passe med den her tilsvarende med x lige 4. Det vi så mangler nu, det er at prøve at plotte funktionen i et interval, som vi får at vide, og det, der skal x gå fra minus 5 til 5. Plotter vi funktionen, så ser den ud på den her måde. Der kan vi så vælge at sætte akser på ved hjælp af den option eller parameter, der hedder axeslæben, hvor vi så kan skrive, at vi vil have x på den ene akse, og vi vil have y på den anden akse. Eller hvis vi vil have f af x, så kan vi sidde og rette det til her, som vi har lyst til. Det må også være nok til at løse den her opgave. Så lad os køre videre med funktioner del 2. Der igen er der en ny funktion. Lige så snart man ser en funktion, man skal arbejde med, så er det meget ofte rart lige at få defineret den. Funktionen den hedder 2x plus, og så en tredjedel, eller en delt med 3x. Og igen, jeg skriver det ind ved hjælp af parenteser for at være sikker på, at tingene bliver grupperet rigtigt. Og så skal jeg så finde minimum af den her funktion for positive x-værdier. I første omgang vil jeg gerne lige se, hvordan funktionen ser ud. Og da vi skal se på positive værdier, jamen, så plotter jeg den bare fra 0 til 5. Og så må jeg se, hvordan den ser ud. Der har vi så funktionen, der ligger hernede. Det ligner, at der er et minimum omkring, hvad bliver det, 0,3 eller noget af den stil. Men igen, vi kan bruge, vi kan faktisk gøre forskellige ting her. Vi kan sige find root, hvor vi beder om at finde ud af, hvor den afledte af g har værdien 0. Og så vi skal starte med ledet omkring 0,2. Og så må jeg se, jamen, hvad giver den resultat. Og den siger, at vi x lige 0,4. Der er det her krav opfyldt. Men vi kan også bruge en anden funktion, som hedder at find minimum. Der siger, at vi skal finde minimum af funktionen giver x. Og vi skal igen starte ved at søge omkring den her 0,2. Den giver os lidt mere information, fordi den siger, at der er et minimum, der har værdien 1,63. Eller funktionen har den og den værdi herover ved minimum, og minimummet ligger ved den værdi, der er her. Så mangler vi den sidste med funktioner. Og det bliver noget med at løse flere ligninger med flere ubekendte. Opgaven går på, at vi skal finde polynomier, der går igennem to bestemte punkter. Og jeg starter med at sige, at jeg har et polynomie, der hedder h af x, som er givet ved a plus b gange x plus c x i anden plus d c x i tredje. Det er et polynomie af fjerde grad, og, eller af tredje orden, men der er fire ubekendte a, b, c og d. Og grunden til, at jeg skal bruge lige præcis fire, det er, at jeg har fire krav til polynomiet. Det ene krav, det er, at den skal gå igennem 0,0. Det andet krav, at den skal gå igennem 1,1. Og så er der to ekstra krav, der hedder, at i begge disse punkter skal den have vandrette tangenter. Og så bagefter skal jeg så plotte funktionen i det her det interval, og så skal jeg finde det simpelst mulige polynomie, der opfylder det her krav. Og hvis polynomiet kan skrives på den her form, jamen så må det faktisk også være det simpleste, vi har fundet. Men lad os prøve at se på det. Vi kan bruge solve til at løse flere ligninger for os på en gang. Det første krav var, at funktionen gik igennem 0,0, så jeg indsætter x lige 0, og så skal funktionen have værdien 0. Tilsvarende igennem punktet 1,1, så siger vi, at den afledte af funktionen i 0 skal være 0, og at den
afledte af funktionen 1 skal have værdien 0. Så har jeg fået opstillet alle vores krav. Og så mangler vi at bede solve om at finde en løsning til os. Og den gemmer jeg lige i res. Så lad os se, hvordan den kommer videre. Solve siger, at resultatet ser ud på den her måde med, at c skal have værdien 3, og d skal have værdien minus 2. Og så for at slippe for at se på de værdier, jeg har vist her, eller Mathematica viser her, så kan jeg sætte semikolon, som så undertrykker outputtet for den linje. Og det næste, jeg så kan gøre, det er, at jeg kan sige hx, der vil jeg gerne se det hele, hvor jeg indsætter den værdi, jeg har fundet fra at solve. Og så får jeg følgende polynomier. Nogle gange vælger man at smide den igennem en kommando, der hedder first bagefter, for at fjerne det sæt tuber parenteser, der var der før. Jeg kan lige prøve at sammenligne forskellen mellem de her to linjer. Der er tuber parenteser omkring den her, det er der ikke hernede. Det sidste vi skal gøre, det er at plotte den her funktion, vi har fundet i det interval, vi har set på, altså x gående fra 0 til 1. Sådan der. Så skulle vi egentlig være færdige. Og der kan vi så prøve at se, om den her funktion opfylder det, vi gerne vil. Vi kan se ned i 0,0, går den igennem punktet, og den ser også vandret ud her. Og tilsvarende op i det her punkt, 1,1, der ser den også ud til at gå gennem punktet, og også være vandret der. Så den må opfylde det her. Så det var sådan et kortere eksempel på, hvordan man kan bruge Mathematica til at løse nogle af de opgaver, I har set hidtil.